Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 32 af Foot Draft. Så i dag er det selvfølgelig en ny draft, og der er kommet en ny team of the season siden sidst, og det er det franske ligahold. Og igen, jeg optager det før om fredagen og sådan noget. Ja, I forstår det nok, det tror jeg helt sikkert. Men så er der også kommet den mexicanske liga og den portugisiske liga ud siden sidst. Så der er en del muligheder for nye spillere at prøve, og som sagt, som jeg også gjorde de andre gange, så går jeg så vidt som muligt efter at få flettet de nye spillere ind på holdet. Om det så betyder, at vi røver ud i første runde, det gør mig ikke så meget. Vi skal bare prøve nogle nye spillere, og selvfølgelig skal vi også gerne prøve at vinde en draft, så vi kan pakke noget fedt. Men jeg vil også bare gerne prøve noget nyt, så vi går ind i en draft. Og vi har stadig FIFA points, så det er 300 FIFA points, og vi kan få faktisk Brian Laudrup på nuværende tidspunkt. Og en del andre, Del Piero kunne være sjovt at prøve. Hvis vi skal prøve noget semi-nyt, uden at være rigtig nyt, så tager vi 4-2-3-1. Den kan jeg godt sætte lige, i stedet for at følge 4-3-3 som altid. Så den er lidt anderledes. Du har to defensive mids, du har ikke wingers, du har stadig en angriber. Og vi får en af de nye spillere. Det er da okay. Nye og nye. Det er et par uger siden, han kom ud, men jeg har ikke prøvet ham før. Og det er Team of the Season, Kevin De Bruyne. Ham tager vi, fordi det er en vanvittig. Okay. Han kommer nok til at spille offensive mid. Men udover det, så wow, et virkelig, virkelig godt kort. Så Premier League er som udgangspunkt lige det, vi går efter her, og så kan man sige Lewandowski, ham havde jeg for et par episoder siden, bare ikke stor fan, og Aguero giver stærk kemi, så jeg tror, vi går med Aguero, jeg kan ellers også godt lide Costa, men lad os gå med Aguero, det er også sjældent, at bruge ham sådan helt generelt, så det kan vi fint gå med, der er en Martes, den kan vi fint bruge. Det bliver nok noget Premier League, og så man ser, om det bliver noget hybrid af en eller anden, hvis vi får andre ligaer eller andre fede spillere. Det bliver ikke her i hvert fald. Lad os bare tage det højst rated. Vi løber rundt på dem der. Linker faktisk også til Mares, for det ikke skal være løgn. Men hvad kan vi ellers? Venstre kant? Premier League? Ja, vi får Premier League. Jeg tror, vi går med Bolasi. Han er 5 standard skills og lidt dårligt til at afslutte og sådan, men han spiller ikke så langt frem på banen, at det gør mig så meget. Så jeg tør godt spille med Bolasi på den plads. Gode backs. Jeg tror ikke, vi går med Leighton Baines, fordi at Leighton Baines. Jeg tror, vi går ind for Alba, fordi han ser virkelig, virkelig god ud, og hvis vi får igen nogen fra den spanske liga, så kan vi stadig finde kemi, fordi det der Baines-kort, det er bare ikke, det er ikke skide godt, og hvis vi lige vil kunne få noget spansk eller et eller andet, så ville jeg også være fint tilfreds med det. Det er heller ikke, fordi jeg har planer om at bruge Bolasi, hvis vi lige får nogle Ronaldo eller lignende, eller Neymar. Et sats, som jeg ikke rigtig ved, om går op. Men der fik vi præcis det, jeg regnede lidt med at få, eller håbede på at få. Og det var sådan en special version af Ramos, jeg tænkte enten en normal version, eller en special Piqué, eller et eller andet. Så går det hele sådan okay op, så skal vi bare bruge nogle defensive spillere fra den spanske liga, så kan vi faktisk ende med at få et ret fint hold. Og det får vi også, at vi får 84 indform i Nico Martinez, som faktisk igen stærk link, gode spillere. Kan vi også få en højre back, det er ikke fra den rigtige liga. Jeg vil gerne have Timothy og Daniel Alves, men kan det svare sig? Og jeg tror, jeg ved, at vi tager Raining, fordi han kan også spille defensive midt som indskifter, og vi får nok en højre back alligevel. Vi tager en Timothy, ja. Det er sgu svært at gå udenom. Jeg ved, at det ikke linker, det kan være, at det hele bliver et forfærdeligt valg af mig. Men wow, så fik vi lige Timothy Season nøjer, når jeg har haft... Jeg brugte dem over Timothy Year nøjer i sidste uge. Men altså, stikker de med Timothy Season-versionen 97 rating under. Vi kan godt tage den, fordi de andre... Jeg kan virkelig helst tage en spansk målmand ellers, så lad os tage ham alligevel. Han er 97 rated, det er jo ikke fordi, det skader ratinger. Jeg får nok nogle, måske en anden målmand alligevel. Det får vi allerede der. Så det hele går ligesom op i en højere enhed alligevel, og vi tager bare til stikken, fordi det giver kemien. Og hvis vi får noget, der linker, og vi kan bruge nøjere, så bruger vi nøjere, eller så gør jeg ikke. Fordi at, igen, folk kan sige, at han er god og alt muligt, men han er eddermed, ikke spillet godt for mig nogensinde. Så får vi ned meget, og igen, præcis det regner med. Så slipper jeg for at bruge Bolasi. Og en grund til, at jeg kan bruge Mauricio. Jeg mangler en defensive midt, eller to defensive midt sådan set fra Liga. Jeg er lidt bedre kan bruge, end det jeg har lige nu. Og der var en sådan set sådan set okay valg. Jeg tror også bare, vi tager ham, fordi at, selvom han ja, han ligger bare stadig. Selvom han ikke er fantastisk god, så giver han bare stadig væsentligt mere kemi, end de andre gør. Defensive midt kan vi få en, eller central midt, en Fernandinho eller sådan noget, kunne være fint. Så giver de mig 90 Griezmann og 97 Ronaldo. Jeg vil faktisk rigtig gerne have det der Griezmann-kort, men det er nok, for nok fungerer bedre, hvis man havde flere angriber end en. Så vi går med 97 Ronaldo igen, indskifter. Så ja, det er holdet. Man kan mene, når man vil. 88 vurdering, 88 holderen er ikke fantastisk. Men sådan spiller for spiller rundt omkring går det okay op. Der er en af mine yndlingskorte spiller 96 Neymar, vi har en 92 Ramos, vi har Neuer herude, som vi selvfølgelig ikke bruger, fordi han får ingen kemi, har kemi lidt, han nok ikke nok kemi i forvejen, så sat sig på til stikken. Vi har Baines, vi har Alves, vi har Ronaldo, vi har Martes og sådan noget. En hel masse gode spillere, Kevin De Bruyne, som jeg måske også nævnte lige før. Det er rigtig fint, sådan spiller for spiller, vi kommer nok bare til at skifte ud, så at Budibus ryger ud, og så ryger Daniel Alves ind på en defensiv midt med de stats der, så klarer han lige den opgave.
Og så i løbet af kampen får vi se, om Ronaldo ikke også bare skal smides på toppen i de fleste kampe. Og så er det holdet. Og så med, at det kan være, at skifter nøje ind til en anden kamp, hvis vi både kommer videre første runde. Jeg er ikke skide glad for draften, men lad os se, hvad det kan ende med. Lad os se, om vi ikke bare kan komme en runde eller to videre, så draften ikke går helt galt i hvert fald. Dagens første runde kamp giver os en modstander, som har et virkelig godt hold. Han har så bare lige fået 4 timer i season fra Premier League. Lukaku er fuld Premier League-hold, men også Mané, Willian, Fabregas, Ali. Og så timer i season, både De Gea, Walker, Alderweireld og Lukaku. Det er et vanvittigt hold. Held og lykke til mig. Hvis han er dygtig, så bliver det her virkelig svært. I dybden, Aguero. Kom afsted. Kom afsted. På tværs. Nej, du må ikke brænde derfra. Det lækker godt nok. Forbindelsen er til at være okay inden kampen, men det hakker en del. Mere end jeg synes, det burde i forhold til, hvad forbindelsen viste inden kampen. Men lad os se, om det bliver til vores eller hans fordel. Eller om det bliver til nogens fordel overhovedet. Vi får en god bold ind der, og Kevin De Bruyne scorer. Efter 6 minutter. Fint lavet, Aguero. Jeg er blevet rimelig glad for at lave ball rolls til sådan, og så trække modsat retning, og så prøve at spille den. Det giver mange forholdsvis åbne situationer, og ikke nogen chance for Team of the Season, de kræver et mål, og vi er hurtigt foran. Kevin De Bruyne lægger den foran. En Sonsi, please. Åh, til stikken redder. Fint. Jeg ved ikke, hvem det er. Hans Ronaldo, der får lov at komme foran. Jeg tror, jeg sætter Ronaldo ind i halvlejen. På angriber i stedet for Aguero. Ikke at Aguero gør det dårligt, men han taber alle sine hovedstødsdueller. Jeg har ikke nogen, der spiller den op på, og de, sådan, de generelle fysiske dueller bliver bare tabt. Det er ikke nemt. Yes, op og slås mod Lukaku. Team of the Season. Det klarer han selvfølgelig meget godt. Går rundt om og sparker den ind på hans første forsøg i anden halvleg. Det var den okay lige første halvleg, men... ja. Det ved jeg ikke. Det er dumt lavet af mig, og Lukaku er vanvittig, det kort, han har. Lopper den igennem til De Bruyne. På tværs til Neymar, og mål. Jeg sweater den udelukkende, fordi han er umulig at spille over for ham her. Han gør alt, hvad han kan for bare at lukke. Altså, han er alle mand tilbage hele tiden. Der er ikke nogen af hans offensive spillere, der ikke forsvarer for ham. Ja, vi tager målet. Det er sweaty og lidt nederen mål, men for ingen skyld på at slå ham på og prøve at jagte bolden. Nå, Lukaku igen. Går igennem mit hold. Åh, oh, det er ikke en sejler. Han falder nærmest bare over sin anden ben. Det er da dårligt forsvarsspiller mig. Men Lukaku er umulig at holde. Altså, jeg ved ikke, hvad testikken laver. Det var da sindssygt nok at se på. Heldigvis plads til Ronaldo, som ikke fucker det op. 3-2 direkte efter kickoff, for det er også det, jeg sagde før. Kickoff er bare ødelagt i det spil her, og det... det skal man nogle gange udnytte, der er en grund til, de fleste folk, de løber direkte fra kickoff. Det er en af de her typer. Lægger alle frem, så snart der er noget at spille for. Han går igennem. Og igen. 3 skud for Lukaku. 3 mål. Og hvem skal have lavet den mindste fejl? Det er ikke den mindste fejl. Det var et dårligt forsvarsspil. Så får han lov at gå direkte igennem Lukaku, fordi du kan løbe op på kroppen med ham, men du kommer ikke til ham. Altså. Og vi går i overtid, og i en kamp, hvor der ikke er meget positivt at sige, at jeg får scoret på de chancer, jeg sådan skal score på, men det gør han godt nok også. Han brænder under heller. Der er ikke nogen af vores målmænd, der tager noget. Og jeg vil lige tænde noget lys, for der er blevet meget mørkt. Og igen, Egypten til Ronaldo, og der er stadig plads. Og vi low-driven modsat side, det er godt sparket Ronaldo. Det er også det, der redder mig. Altså, jeg kan bare spille dybden til Ronaldo, og det er derfor, jeg sætter mig ind i stedet for Aguero. Fordi Ronaldo på toppen, 97 rated, sparker det mest ind. Dani Alves har vi ikke fået nok ud af, siden han kom ind. Skal dog siges, men det kan være, det kommer her, for nu spiller en Sonsi i dybden. Og han finesse, wow. Det er i orden, en Sonsi. Normal version afslutter den perfekt ned i hjørnet. Dani Alves med lige for noget at sige. Jeg har ikke fået nok ud af ham. God afslutning af Antonsi. For han har stadig meget energi, og jeg har ikke været på banen hele kampen og sådan noget. Så det var faktisk en kæmpe fordel der. Man kan nok ikke rigtig argumentere mod, at Ronaldo er nok i hvert fald lige så god. Og De Bruyne scorer faktisk 6-3. Det er mange mål i første kamp. Jeg har nok ikke set meget andet end mål. Der er heller ikke sket meget andet. Jeg tror ikke rigtig, at jeg brændte store chancer. Ja, kampen slutter der. Det bliver 6-3 til mig. Det er mange mål, jeg ender med at score 3 i overtiden, men alt overskyggende for den kamp var bare, at hans Lukaku var vanvittig. Gid, jeg havde det kort. Og jeg tror ikke, at han scorede vel 3 mål på hvad? Jeg havde 105 skud i alt. Men han forlukkede den til 6-3 i overtiden. Så er vi i hvert fald videre til anden runde. Holdet spiller faktisk fint. Så, vi når hurtigt en anden kamp. Heldigvis heller ikke nogen første runde exit i dag. Han har også timen sidst Kevin De Bruyne. Så har han også lige Alderweireld og Lloris. Også fuld Premier League, Remy, Willian, Coutinho om foran. Kante, Kompany. Det er et fint, rigtig stærkt Premier League hold faktisk. Han tager frisparket med Di Maria, sætter den rundt om muren, og rammer han faktisk stolpen. Hold op. Imponerende nok. Okay, Martes er sted. Martes finder plads. Martes på tværs. Og Kevin De Bruyne med 1-0 målet. Var det ikke også sådan i sidste kamp, eller var det De Bruyne sidst? Det kan jeg ikke helt huske. Det gik for ikke så lang tid, men fint spiller Neymar kommer fri af Montreal. Det er ikke Neymar, det er Martes. Og en fornuftig afslutning over i det hjørnet, hvor målmanden ikke står. Okay, det er godt spillet. William på toppen, åbenbart. Holder os, what, en fysisk styrke over for Nico Martinez.
Jeg vidste ikke, han havde så meget fysik, men det er godt, at han har faktisk ikke helt styr på hans stats. Daniel, hvis man lang bold frem, ligger faktisk okay. Det har fået et hovedstød. Den rammer overlæggeren. Aguero. Tæt på. Det havde været flot. Hvis Aguero er ude nu, så er Ronaldo ind igen. Neymar. Plads. Low driven bliver ikke godt. Jeg trækker ham altså lidt meget rundt, så der endelig skal igennem, så er det sådan, ikke så godt spillet. Det er faktisk fint spillet igennem. Udmærket. Godt spillet ham. At den så går ind, vil jeg måske have min tvivl omkring, hvad testikken laver, men fint spillet igennem. Han kommer ind i en vinkel, der er okay for en venstrebind, og Di Maria. Han rammer som målmand, og så går den så stadig ind. Det vil jeg nok have min tvivl omkring, hvor rart det var. Jeg havde godt tænkt mig, når jeg alligevel formår at lukke ham ud i den vinkel, hvor det er sådan, du i hvert fald skal have en god afslutning på for at komme nogle steder. At han så får en dårlig afslutning på, og den stadig går ind. Lidt bittert. Dyb bold til Ronaldo. Please tag den med hovedet, tak. Du må ikke brænde den der. Jeg er glad for, at Neymar følger med. Det er jeg jo nok. Forstår ikke, hvordan jeg brænder den der. Det er bare et lavt finesse. Det skal bare ligge over i hjørnet. Han ligger mig lige på fødderne af målmanden. Men Neymar følger med, og vi overlever. Og det er grunden til, igen at Ronaldo er foran. Det er en dårlig afslutning. Så må han prøve at lægge den på tværs. Det synes jeg ikke, det var det, jeg bedte om. Og fint. Kampen slutter der. Vi ender med at vinde 2-1. Det var igen en halvsvær kamp. Min modstander er fint, gør det okay og sådan noget. Men er bare sådan, folk bliver lidt for ivrige, tror jeg, og jeg er sådan, med den her formation, har man den fordel, at du har to defensive midts, og generelt et meget defensivt udgangspunkt, som gør det lidt nemmere at holde på en føring på en eller anden måde. Hvis jeg stiller mig ned i defensiv, så lukker jeg ikke mange chancer mod mig. Han skaber heller ikke så mange, det gør jeg heller ikke. Men vi scorer så begge to på et par stykker af dem, og jeg ender med at slippe afsted med to mål, som er måske heldig nok med, at den sidste mål er samlet op af Neymar, fordi at jeg brændte den, sådan set, i første omgang. Alt udover det var en meget lige kamp, en færre kamp, fornuftig modstander og sådan noget. Så det er fair nok. Vi er sådan set bare videre til anden runde. Eller tredje runde, skal videre fra anden runde til tredje runde. Og her ser det så ud til mit spil, det er gang med at crashe eller lignende. Jeg ved ikke, hvad det kommer til at betyde for det her, fordi at den står og loader. Hvis den ikke vågner op i løbet af de næste sådan 2-3-4 minutter, så bliver jeg nok nødt til bare at lukke spillet. Og så åbne op for det igen, og så må jeg håbe, den har registreret sejren. Eller også så eller gemmer vi rydder ud i den første runde alligevel, eller anden runde. Ja, vi vender stærkt tilbage en time senere. Og det hele kører, og jeg fik min sejr, så vi er faktisk videre til tredje runde. Jeg har stadig mulighed for at spille to kampe mere og se, hvor langt vi når. Se om det bliver til en draft sejr eller et semifinale eller finale nederlag. Så i tredje runde, lad os bare komme ind og få spillet kampene. Så ja, vi er sådan set videre til tredje kamp efter vores lille afbrydelse. Han har team this season, Zlatan, og man of the match Pogba, og en form Martial, og De Bruyne, og Alderweireld, og team of the season Vertonghen, og en sølvmålmand, som han nok skifter ud. Men det er fint, Premier League hold endnu en gang, fuld Premier League hold, ligesom de to andre, vi mødte i dag. Finder pladsen. Er der nok af den? Finder vi jo nok aldrig ud. Aguero igennem i feltet. Det er en god afslutning. Det er godt spillet igen. Så er der Neymar, der spiller den fra midtbanen op i fødderne. Kevin De Bruyne vender en enkelt gang. Aguero løber i dybden. Og et hurtigt mål efter, 4 minutter? God start. Der er bolden, lige som vi startede kampen. Og starter så ud med at score. Det er altid en god start. Og sådan har jeg det. Okay, det går ud fra, at han skifter ud her. Tissoko. Finder Pogba. Jeg må ikke skifte til Antonji. Finder Zlatan selvfølgelig. Og en redning. Jeg har ikke lige fået en god afslutning, men jeg tror, at den begynder alligevel, fordi det virker ikke rigtigt, min målmand havde helt styr på den. Men jeg tager meget gerne redningen, og så vil jeg rigtig gerne se Martha slippe dybden, og hvis ikke han gør det, så vil jeg gerne se Aguero. Det gjorde han også, men han rammer altså ikke. Det er ligesom første kamp, når man møder en gut, der har galt nogle rebounds. Lad mig nu spille den ud. Møder en gut, der har teamet sidst som Zlatan, ligesom den første havde Lukaku. Det er svært, fordi de spiller udelukkende på den spiller, og det kommer til at virke, fordi han er bare bedre end alt andet. Han er hurtig, han er stærk, han kan afslutte. Så vi tager hjørnesparket tættere på forreste stolpe. Hovedstødet falder ned i feltet, men ikke vi samler op. Kom nu, spark. Hvorfor sparker du over? Jeg ved ikke, hvem det var. Det var Inigo Martinez, fair nok. Det er også min centrale bak. Dyb bold ned mod Neymar, laver et spin move. Der er ikke plads til at gøre det der, eller hvad? Neymar finder plads. Det skulle være et mere lavt skud. Men jeg tager det. Det er et hjørnespark, det er okay afsluttet. De Bruyne prøver at sende Aguero ned. Aguero dribler sin mand direkte. Kevin De Bruyne på venstre. Det er meget heldigt, hvis ikke også sindssygt heldigt, at den går ind. Jeg har faktisk en god afslutningsmulighed, men den rammer en af hans spillere. Jeg tror, det er Danny Rose der. Og så går den modsat side af målmanden. At han egentlig var for lov at løbe. Gal. Nu er det skidt. Det er rigtig dårligt spillet af mig. Hvis den der ikke går ind. Hvad? Hvordan gik den ikke ind? Kampen sluttede der. Det var sådan set en helt udmærket kamp fra min side af. Jeg var ret heldig med resultatet. Han burde have scoret en enkelt. Hans egen fejl havde nok ikke scoret mere end en enkelt, men han havde en af dem, og han var decideret uheldig. Og jeg bare tænkte sådan, at det giver ikke nogen mening, at han ikke scorede der. Men sådan kan det jo så gå. Og Kevin De Bruyne scorede en enkelt, og Aguero scorede vel en. Ronaldo gjorde forsikringen efter, han kom ind. Modstander prøvede at holde et højt pres i anden halvleg.
men jeg valgte bare at gå en lille smule defensivt, og så er det ikke svært at lukke for den måde, han spillede på. Så, dagens fjerde kamp, det er finalekamp, man har legend Ryan Giggs, han har Martial angriberversion, og Team of the Season Lukaku, Alderweireld, Walker og De Gea. Det virker som om alle har fået flere Team of the Season, jeg har. Det er dog kun Premier League hold, jeg møder, hvilket jeg synes er lidt skræmmende, men et godt hold igen, 4-2-2 formation. Det bliver svært, tror jeg. Aguero er afsted. Aguero er afsted. Tager low driven på tværs. Han er faktisk lige ved, han giver reposten på den. Han går ned i en glidende i feltet. Det er virkelig dumt. Det giver straffe. Han går ned bagfra i en glidende i feltet med Rose. Lige for at Kjellioner kun gul. Han er under bagerste mand. Slipper stadig med en gul kort, men der er straffespark, hvilket er super dumt gjort. Jeg håber da bare, at jeg scorer andet, kan jeg ikke sige. Sparker i midten over. Den rammer han på foden og går lige ind. Damn, han har lige på foden derude. Det er også 95 timer til season. De her. De brønne med hjørnesparket. Kan vi få et hoved på? Det kan vi ikke helt, men vi kan få den ind i feltet, hvor det er altså en god redning. Jeg tror desværre, det er dårligt Jordi Alba, der sparker på den, men stadig en god redning. Jeg sidder sådan set rimelig tæt på der, hvor den skal endnu et hovedstød på mål. Jeg tror faktisk, det er meget med hovedstødet. Jeg vidste bare, det der ville ske. Du kan se det hele vejen, når du kan nærmest se det hele, jeg når at sige det der. Du kan se det hele vejen. I det, jeg vender, jeg tror, det er meget, der løber tilbage og takler. I det, jeg vender om med bolden og prøver at komme afsted, så har Martial allerede taget løbet om på den anden side af mig. Og så forsvinder min forsvar bare, fordi de tænker, du har bolden. Og så løber de i den forkerte retning. Latterlig fysiske takling efter den anden, og Lukaku brænder. Det kan til os. Ramos, du står forkert, så falder du også. Vi falder over hinanden. Han brændte den chance, jeg ved ikke hvordan. Men altså Ramos trækker ind i banen for at dække sådan, så to mand på dem, altså manden med bolden. Sådan latterligt, han ikke har fået mere. Frisparket. Den gik ind. Jeg tager den. Det er fra 30. Det ved jeg ikke, næsten 30 meter, tror jeg. Jeg kiggede ikke på afstanden, men altså Kevin De Bruyne kan selvfølgelig sparke, men at den alligevel sætter sig op i hjørnet. Eller det ved jeg ikke, jeg synes ikke, han sad helt op i hjørnet, hvilket derfor jeg var imponeret. Jeg synes, han sad sådan for meget ind i midten, men De Gea tager den ikke. God højde. God højde, god fart. Ronaldo, please. Ja, tak. Skaber sin egen plads. Chipper den. Den går ind. 3-1. Sådan. Vi lukker kampen, tror jeg. 20 minutter tilbage. Nu satser han lidt meget. Hvorfor har Ronaldo nummer 5? Han satser lidt for meget, og så får jeg faktisk lov at komme igennem, og det giver et 3-1 mål på et fornuftigt lop. Er du gal en takling af Kante, og det giver sikkert mål i den anden ende. Hvad kontra for hans hjørnespark op til Ronaldo? Kante ligger så bare nede foran ham, og bolden bliver bare spillet sådan 10 meter frem i banen på taklingen. Vi vinder finalen 3-2. Jeg synes, det er fortjent. Han giver for mange chancer væk. Jeg bruger ikke nok af dem til min fordel. Det er så hvad det er. Han scorer på sine chancer, jeg synes jeg egentlig. Statistikken har også noget andet eller to faktisk. Det mener jeg, han har, hvis jeg ikke tager helt fejl. Men jeg tror også, at statistikken viser, at jeg har flest skud. Det gør den også. Rimelig klart. 16 skud. Kun 10 på mål, hvilket er problemet i sådan en kamp, også viser, hvor dårligt jeg har afsluttet i kampen. Det var det. Det var episoden, vi vinder draften. Det havde jeg virkelig ikke troet med den formation. Men hvad kan man sige, jeg scorer flere mål med modstandere i alle kampene. Så kan man jo ikke klage, og så vinder man også draften. Så lad os se, vi får ud af det. Det bliver en... det er 225k pakker, og så en 7,5k pakke. Man kan ikke altid få, man gerne vil have. 225k pakker er okay. 7,5k pakken giver den rare. Det er en Tete, tror jeg, det er fra Norwich. Dog både spillere og engangskort. Men lad os bare hoppe direkte ind i dem og se, om det bliver sådan noget. Det mener ikke alt, der er faktisk god flere. Er det sådan 87 eller sådan noget? Ja, det er Bonucci 87. Nej, undskyld, Bonucci. Basakli 86. Okay, det kunne godt have været Bonucci. Det var tæt på. Det var sådan en anden version. Det var sådan rundt 86. Men okay, 86 rated spiller ud af pakkerne, så det sælger der for lidt coins. Og sidst men ikke mindst, den sidste 25k pakke, ikke en walkout. Anden god flare, ikke en god flare, heller ikke en blå flare eller noget. Det er Sosa Fernandes, det er ikke Sosa. Sosa, han er en argentiner, er han ikke? Det ved jeg ikke. Sane Fernandes, Kuyate. Ja, okay, vi fik bare sagt lige. Det har jeg faktisk okay med. Resten af det var rimelig skrald. Men det var 32. draft. Vi vandt draften. Det var altid meget fedt. Fik desværre ikke noget så godt i pakkerne, eller de fedeste pakker at få. Men en fin draft, nogle fine spillere, et godt hold. Så det var det for i dag. Husk endelig at smide et like på videoen, hvis du kunne lide den. Husk endelig også at gå ned og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det var videoen for i dag. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video.